For 40 år siden omkom en verdensberømt dansk plakatkunstner i en voldsom hotelbrand. Efterkommere af Ib Antony forsøger nu at få hans mest berømte tegninger genoplivet. På et trykkeri i Rødovre får plakatkunstneren Ib Antonys tegninger nyt liv. Det er kæmpestort. Det er jo været hele mit liv. Anton Antony er nevø til Ib Antony, der mistede livet i en alder af kun 44 år. Selvom han kun var 13 år, husker han sin onkel, som var det i går. Altid glad, altid sprudlende og hyggelig og rar. En levemand. Han elskede at feste med sit arbejde og så holde fri, når han havde det. Hans berømte tegninger skal nu genoplives, og familien er derfor gået sammen med et galleri for at få genoptrykt de originale værker og for at få udbredt kendskabet til Ib Antony. På de 40 år, der er jo sket mange ting, og der er mange af hans værker. Måske i særdeleshed også hans navn, det er gået lidt i glemmebogen. Og det synes jeg er synd, fordi der er så mange, en hel guldgruppe af tegninger og plakater. Som plakatkunstner er Ib Antony kendt mange steder i udlandet, men han fik også en helt speciel betydning herhjemme. Fra hans tid, der havde han jo rigtig mange store kunder. Blandt andet Københavns Turistforening, hvor han har lavet en masse af de der Wonderful Copenhagen-plakater, blandt andet Garderen med Fuglereden og Kanonen. Og det var jo en super måde at brande både København og Danmark i udlandet på. Det var den tragiske brand på Hotel Hafnia i 1973, der satte en stopper for Ib Antonys karriere. Det var en forfærdelig historie, da han brændte inde på Hotel Hafnia. Han prøvede at redde sig ud og tage fat i tagrenden, og så røg han ned i gården fra 5. etage. Det var et hårdt slag. Men inden da nåede Ib Antony i sin 20-årige karriere at kreere over 800 tegninger. Og gennemgående for dem alle er hans altid glade, positive streg. Der findes ikke en plakat, som indeholder en sur mine eller et anstrengt politisk budskab eller på anden måde. Altså, det er glæden, og det er alle farverne, der lyser igennem hans tegninger. Og Ib Antonys familie har også planer om at lave en dokumentarfilm om tegneren.